Så der kan jeg lige uno te. Det er uno te. Hvad er det til? Ved du hvad? Så Lotte Pien, nu skal jeg fortælle dig noget. Jeg klør også nogle gange. Og jeg ved godt, at jeg ikke må. Og mit hår, det fælder rigtig meget. Det falder nogle gange af i store totter. Det er bare sådan, nu ved du det, så Lotte Pien. Så du ikke bliver forskrækket. Ja. Ja. Og mit hår, det skal vaskes i aften. Det skal det. Det kan være, at jeg skulle vaske det efter aftensmad. Ej, inden vi skal derover. Det er nogen af os, der skal derover jo. Diana, hun skal også derover. Og se musik, hun prøver. Hun er helt oppe og køre jo. Men det er bare lavet. Basin. Ja, hun er helt vild. Men vi kan. Nå,